Jeg vil bare lige sige godmorgen her mandag morgen fra Ban Nong Bua i Dambun Son Pao i Udon Thani i Thailand. Det er fuldstændig vindstille. Vi har fuglene, der bygger rede som sindssygt lige i øjeblikket her rundt i alle træerne her. Vejret, ja, det er jo dyne. Og de dyner her, det er ikke de dyner, vi har i soveværelset. De er simpelthen alle for store. Skal man godt nok have nogle ordentlige rum i hvert fald. Nej, de dyner her, det er dem, der dækker af for, at vi kan få temperaturer som lige nu på omkring 29 grader. Fordi fakta er, hvis ikke der var dyne her, så var temperaturen allerede til 33 grader, 32 grader. Men i og med, at vi har dyne over hele linjen deroppe, så fakta er, at vi er på 8-29 grader her i Udon Thani her til morgen. Rigtig lækkert. Og jeg har ikke lige set noget fra Nai Han. Giv vi om han sover for længe. Han hygger jo meget dernede på Phuket. Phuket er jo en ø, hvor man hygger meget, har jeg fundet ud af. Så det kan jo være, at Nai Han han har snuppet sig en lang skraver her til morgen. Vi ved det ikke, fordi vi har ikke hørt noget fra ham endnu. Og Krum Sai, han ligger garanteret også og sover. Og Jack har ikke vækket far. Nej, så det er nok hele banden, der bare sover dernede på Phuket. Det skulle ikke undre mig. Men altså, hold mig i gang i Udon. Og vi kan se her, vejret 29 grader. Og dyne, lille bitte åbning i skyerne deroppe, hvor solen er ved at stå op her mandag morgen. Og med den her video her, vil jeg bare sige, ikke nok til Nai Han nede på Phuket, men også til de alle sammen, som lige gad at kigge med her mandag morgen fra Holms Have i Udon Thani. Kan I nu have en rigtig god mandag, og lad nu være med at starte ugen forkert op. Stille og roligt. Og så skal det nok gå derhen af. Så jeg ønsker jer alle sammen en rigtig god mandag og en god start på den nye uge her, som vi lige har taget hul på. Og det vigtigste er det vigtigste, husk det for pokker dig. Vær god ved konen, hun er guld værd. Og så ses vi derude. Vi ses op ad ugen, og vi ses hver gang, der lige kommer et eller andet, der skal filmes, optages, oversættes og forklares. Så er jeg der. Rigtig god uge derude, og vi ses. Hej.